Hej og velkommen til endnu et afsnit på MoveTube. I dag der skal vi lære at spille hjulene på bussen. Og sådan her lyder det, som vi skal lære at spille i dag. Hjulene på bussen drejer rundt, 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 rundt. Hjulene på bussen drejer rundt, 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 gennem hele byen. Når vi skal spille hjulene på bussen, så er det en super let og god sang at begynde på, for der er kun to akkorder i sangen. Der er en G-dur, som de fleste af jer måske kender. Placerer lillefingeren, tredje bånd første streng, ringefingeren, tredje bånd anden streng, pegefingeren herover på anden bånd femte streng og langefingeren tredje bånd sjette streng. Og derudover så er der en D7-akkord, som måske ikke er lige så kendt som den almindelige D-dur-akkord, men lad os bare lige hurtigt tage den. Pegefinger, første bånd anden streng, langefinger anden bånd tredje streng og ringefinger anden bånd første streng. Så vi har pegefingeren herude, og så har vi ellers de her to lige over og under hinanden. Lidt på samme måde, som vi også plejer at have i D-arm, så det ligner faktisk bare en spejlvendt D-dur med fingeren herude, i stedet for normalt, hvor man har den herude. Så det er de to akkorder, vi skal bruge for at kunne spille den her sang til fulde. Den spiller så en G-dur fire gange. En D7 to gange. Og en G to gange. Og det gentager den igennem hele sangen. Nu prøver jeg lige at spille det her langsomt hen over en linje fra sangen. Hjulene på bussen drejer rundt, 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 rundt. Og så vil den gentage det. Hjulene på bussen drejer rundt, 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 gennem hele byen. Og det er faktisk akkorderne igennem det hele fire anslag, det vil sige en hel takt på G'eren. En halv takt på D7 og en halv takt på G. Og så gentager den det altså tilbage til en G igen. Men det er akkorderne, som den gentager igennem hele sangen. Hvis du gerne vil lære at spille en let rytme henover her, så det ikke bare bliver nedslag, så kan du spille den rytme, som vi vælger at kalde for fjerdedel med mellemslag her på kanalen. Og det er altså, hvor man siger 1, 2 og så 3, 4 og så 1. 2 og så 3, 4 og så 1, 2 og så 3, 4 og så 1, 2 og så 3, 4. For lige hurtigt at bryde den ned her, så det er altså de samme fire nedslag, som du normalt vil have, altså 1, 2, 3, 4. Men imellem 2-slaget og 3-slaget, og imellem 4-slaget og 1-slaget, så laver man en lille ned op. Det vil sige 1, 2, ned op, 3, 4, ned op, 1, 2, ned op, 3, 4, ned op. Hvis jeg lige spiller det ind over en G, så vil jeg altså sige. Kan man bruge i rigtig mange børnesange, i rigtig mange popsange generelt, og du kan bestemt også bruge den her, hvis du gerne vil spille hjulene på bussen med lidt mere rytme end bare nedslag. Tusind tak, fordi du så med i det her afsnit af MoveTube. Jeg håber, du kunne bruge videoen, og du har lyst til at subscribe her til kanalen. Tusind tak, og på gensyn.